Der var engang et kongerige, og dette kongerige havde en dronning som hersker. Og dronningen havde en lille datter, som hed Elvira. Elvira var rigtig gode venner med dværgen, som var ansat på slottet. Hun hjalp ham nede i haven med alle de ting, han skulle gøre. De klippede roser sammen, og de ordnede græsplænen, og de ordnede det hele taget alle de der ting, der nu er på et slot. En dag skete der en forfærdelig ulykke. Der var gået ild et sted på slottet, og den lille prinsesse var død. Og alle sagde, at det var dværgens skyld, for det var hans stearinlys, der blev fundet. Dværgen var jo selvfølgelig som alle mulige andre meget ulykkelig over den lille prinsesses død. Og han var også ulykkelig over, at det var ham, der fik skylden. Så han forsvandt selvfølgelig fra slottet. Han løb ud og gemte sig i den nærliggende skov. Dronningen kunne ikke forstå, at dværgen kunne finde på at slå sin datter ihjel. Men nu var dværgen væk. Dronningen fandt en meget, meget smuk kiste, som hun ville begrave sin datter i. Og så udlovede hun en stor dusør til den, som kunne fange dværgen. Det var nabokongen, ham der boede i landet ved siden af, som endelig fik fundet dværgen. Han fik dværgen tilbage til slottet, og dværgen kiggede op på dronningen og sagde: I tror, det er mig, der har slået hende ihjel, men det er det ikke. Jeg elskede Elvira over alt på jorden, og det kunne jeg ikke finde på. Vil du ikke nok tilgive mig for noget, jeg ikke har gjort? Dronningen var sikker på, at det ikke var dværgen, der havde gjort den onde gerning. Så hun tilkaldte slottets fe, som fandt en trylleformular, der gjorde, at dværgen kun kunne tale sandheden. Og det viste sig, at han talte sandt. Det var ikke ham, der havde slået hendes datter ihjel. Så nu skulle de koncentrere sig om at give den lille prinsesse en fin begravelse. Alle hjalp til på slottet, og hun blev begravet i den flotte kiste, som dronningen havde fundet. Alle fik sagt et ordentligt farvel til den lille prinsesse. Der var engang en prinsesse, som var ude at gå en tur, og ingen hun fik set sig om, og hun blev væk. Hun kendte ellers alle veje, både på slottet og rundt om slottet, men lige pludselig var hun gået en vej, som hun aldrig havde set før. Da hun kom ud af den her mærkelige vej, så hun pludselig en kiste. Hvad var det for en kiste? Den må jeg lige undersøge. Hun gik hen og åbnede den. Og inde i kisten sad en stor edderkop og kiggede på hende. Hvad laver du? Du forstyrrer min ro, sagde edderkoppen. Jeg sidder jo lige her i mørket. Hvor kommer du fra, sagde prinsessen til edderkoppen. Dig har jeg da aldrig set før. Edderkoppen kiggede på hende og sagde: Hvor jeg kommer fra? Jeg kommer jo her fra kisten, som du har åbnet, og jeg har lige bedt dig om at lade mig være i fred. Nej, sagde prinsessen, jeg er blevet væk, og du skal hjælpe mig tilbage. Nå, det skal jeg, sagde edderkoppen. Men hvis jeg skal det, så skal du love mig, at inden for 24 timer, så skal du give mig 2 guldmønter. Okay, sagde prinsessen, og så viste edderkoppen prinsessen hjem til slottet. Her glemte prinsessen alt om tid og sted. Hun skulle til fægtetimer, og hun fægtede, og hun spiste, og hun glemte dagen. Og pludselig var der gået 24 timer, og hun havde glemt at give edderkoppen sine guldmønter. Så det, der skete, var, at prinsessen
lige pludselig stod derude midt på vejen foran kisten og vidste ikke, hvor hun var. Hvad laver jeg her? Edderkoppen kravlede ud af nøglehullet og sagde, du er her, fordi du glemte din aftale med mig. Jeg fik aldrig mine 2 guldmønter, og nu vil du for evigt være væk.